Hej alle sammen og velkommen til denne video på RNC. I dag der har jeg min stedbror Jakob med. Jakobs mor er gift med min far. Ja, du lyder bare ligeglad. I dag der skal han prøve at lære mig islandsk, fordi han selv er født i Island. Både ham og hans lillebror og hans mor er fra Island. Du virker virkelig interesseret. Ja. Ja. Jeg har nogle ordknuder for dig på islandsk. Det kan godt være, at det måske er dig, der skal prøve at sige nogle svære danske sætninger. Måske senere. Okay. Nej, ikke nu. Det er. Nodre og nodre, verder al verdre, på sider verde. Der er der ingen chance for, at jeg kommer levende igennem det her. Hrnori ur norre. Nodre. Hrni. Nodre. Horni. Nodre. Nodre. Verder og verde. Verder og verde. Det lyder engang som om du selv er sikker på, hvad du siger. Ja. Nodre. Ej, begynder vi forfra nu. Ja. Prøv at sige igen. Nodre ur nodre. Horni ur nodre. Jeg ved det godt. Jeg er virkelig dårlig. Og så prøv at andre. Okay. Okay. Nej, jeg vil fælde med gøre det her. Jeg ved, jeg kan. Okay. Ja. Okay. Ur. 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 Det er noget med klinen. Verder og verde. Verde. Verde og verde. Åh nej, nu begynder min far at synge. Det går ikke godt her. Bare se på mig, okay? Skal jeg se på dig? Ja, se på mig. Jeg kan sove den, okay? Okay, ikke sådan. Bruger din tunge. Ja, tak! Jeg får fortalt, at den her sætning betyder, at skyerne bliver til en storm. Så hvis du er i Island og gerne vil advare en eller anden, at det snart begynder at storme, så husk at sige Hrni u vori u krabbe, og så fatter han alligevel ikke noget af, hvad du siger, så dør han. Au, ne, au, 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 beid, vidder. Au, au. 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 Er det en eller anden, der bliver bidt i måsen, og så han siger au hele tiden? Okay, jo, okay, ja, okay, ja. Nej, seriøst, hvad betyder det? Betyder faktisk... Betyder, at han får den hårdt op i røven, når det gør ondt? Nej, nej, nej. Den her sætning, får jeg fortalt, betyder, at det er en mand, der hedder Arne, som ejer en sø. På en sø. Jeg er så sej, at jeg ejer en sø. På en fucking sø. Det er sjovt, hva'? Steppe stod og strømte, og var at tro og stri. En stri var ikke troet, men var steppe strede stri. Jamen det gjorde du rigtig godt, jeg skal bare hoppe videre. Du vil måske gerne have, at jeg skal prøve. Ja, jo, ja selvfølgelig vil du det. En studi stribi stry, til hver du... Lad være med at grine. Tvivetto steppe stry, prøvetto steppe stry. Hvad fanden betyder det? Midtifte sifte steppe stry. Jeg ved ikke, hvad det betyder for det. Hvorfor fanden har du så fundet det her til mig? Den næste anden ser egentlig rimelig nemme ud, så skal jeg lige vise dig, hvordan fanden man slakker islandsk. Okay. Frank Zappa i svampfrakke. Hvorfor? Skal I fandme ikke komme her og sige, at jeg ikke snakker islandsk? Er det en eller anden mand, der hedder Frank, der har en jakke ud af svampe? Ja. Så han render bare rundt og slipper sig til en svampe hele dagen, og så bliver han høj og skæv i ansigtet. Det er den sværeste faktisk, den her. Okay, jeg skal læse den op først, okay? Romersk rytter, lærste rombor, krenter udbladet, rappebord og rolle. Hvor mørk er vi i tvin? Først og fremmest, du siger det her, det var den sværeste, for jeg synes, du gjorde det rimelig godt. Nå, tak. For det andet, sagde du lige, at der er en eller anden, der skulle putte noget op i røven. Lad mig prøve at se, om jeg kan udtale det her. Varo e mor are i bri. Igen. Det der ansigt, han lige gav mig. Det var det værste. Var ero morg ari... Lad være med at grine mig. Det er bare så godt. Hvad sagde du? Den her sætning, får jeg fortalt, er en romersk ridder, som render ind i en by og stjæler nogle grøntsager, og så render han ud igen. Så hvis han kommer ind i din by og begynder at stjæle nogle grøntsager fra din nabo, du gerne vil advare ham, så skal du bare sige det her. Romersk ridder, reos ind i rumbuk. Ja. Du er så kæmpe høj. Hvor mange er der her? Den næste. Ja, hallo, du skal ikke komme videre. Sidder du faktisk og tæller? Jeg tager altså bare pis på dig. Pauf, au, vivrau, vivau, vivf... Ja. Papir og verda, verda, perda verda. Prøv at se det. Jeg har jo lige gjort det før. Gjorde jeg det godt nok? Nej, prøv at se det. Nej, okay. Pafeo au verro, vera, fyro, vivario. Nu skal du ikke komme med at sige det godt nok. Papir og verda, verda, perda verda. Jeg har allerede glemt, hvad du har sagt. Så hvis kære gamle tante Olga spørger, hvordan er vejret? Så skal du jo bare sige, parfavero e varo vi vera. Ja. Der er langt gang, kunne bære ham sonka manka. Al bære thang i fangi fram af langa tanka. Aro bære pang i fangi fram af langa tanka. Nu skal du fange. Hvornår hører jeg? Pau er langur gang gyde fyr hang svanga manka. A bære pang i fangi fram... Hvad er det, Morsukov? Se, Morsukov. Bauri, bauri, barura, abauri. Nej, så du ser man det ikke. Nej, jo! Nå! Ikke sagt mere. Jamen, så lad mig det sige dig. Bardi, bardi, barda og bardi. Ah, nu vil jeg godt. Oh my god, den... Gud, vær med mig. Ek, ekki, svifelfug, svifelfusflakke i Island. Das svif...
Ah, nu kvar! Hey, hey, hey! Svedflygel. Er det ikke svedflygel? Det skal nok gå, Jakob. Okay. I kan ikke lide den her. Det kan jeg fandme heller ikke. Flygfjellet i Island. Nå alle sammen, jeg vil slutte videoen her. Jeg håber selvfølgelig, I nød jer så på det. Jeg håber, I nød den her video. Og hvis I gerne vil have mere af det her, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like. Og dele videoen videre med en ven. Og kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Jakob har også sin egen kanal. Han har godt nok ikke nogen videoer på kanalen lige nu. Men jeg er ved at hjælpe ham med at komme i gang. Når I ved, at det er mig, der står bag videoerne, så ved I, at det bliver noget lort. Nej, jeg skal nok sørge for, at det bliver noget godt. Så hop ind og tjek ham ud. Han står nede i beskrivelsen. Jeg bekymrer mig lidt for den tekst, du har der på væggen, Pia. Der står, man altid skal kysse dig godnat. Men hvad hvis din klam nabo kommer ind? Hvad hvis spørger Kasper kommer ind? Eller den her klam satan? Jamen, der står på din væg, at du skal kysse godnat, så kan du lige komme her, du.